I den her video spiller vi Minecraft, men hvor vi kan morfe ind til en masse forskellige mobs i selve spillet. Det vil altså sige, at vi kan spille som alle de forskellige mobs, så hvis vi har lyst til at være en Enderman, så kan vi være det. Hvis vi vil være en Witherboss, kan vi være det. Eller hvis vi bare vil være en kylling, så kan vi også gøre det. Men inden vi lige starter på den her video, så har jeg en kæmpe nyhed alle sammen. Hvad, Judix, det er mega længe siden, du faktisk har haft en nyhed. Jeg ved det godt, venner, jeg ved det godt, men det her, det er fuldstændig sindssygt. Som I nok ved, så har Firecraft serveren stået stille lidt længe. Altså det sidste vi udgav, det var en Skyblock server, det er efterhånden et par måneder siden, faktisk ret mange måneder siden. Glem hvad jeg sagde, det er ikke et par måneder siden. Det er rigtig mange måneder siden. Men det skal vi altså lave op på nu. Lige pt. Der arbejder vi altså på en splinter ny server inde på Firecraft serveren. Og det er altså ikke en server, som vi har launchet nogensinde før. I kan lige få meget få sneak peeks på selve serveren lige her på skærmen. Den er mega mega cool. Altså prøv lige at se hvor fed den er. Stop! Det var alt hvad I måtte se. Prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet og gæt hvad det er for en server vi arbejder på. Vi har ikke nogen dato for launch endnu, men jeg synes bare lige hurtigt jeg vil inddrage jer i hvad vi arbejder på. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Lad os så komme i gang med den her video. Hej allesammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så ser vi altså inde i Minecraft, og det som jeg har lige i mit inventory, som I kan se, det er altså to stave. Og de her stave her, de kan altså gøre sådan, at jeg bliver til et mob, eller de kan gøre, at jeg bliver til normal mig igen. Så vi har simpelthen to ting, og ja, det er rimelig godt, at vi også har den her unmorph tool, fordi at ellers så kan vi være fanget som en kylling for evigt. Og hvem vil være det for evigt? Altså, ikke fordi jeg ikke siger, at jeg ikke er en kylling nogle gange, det kan jeg godt være. Det kan man for eksempel se inde på min Instagram story og på min TikTok, der er jeg lidt en kylling, fordi der fandt jeg en edderkop ud i skuret i forbindelse med, at vi bliver flyttet. Men det skal vi ikke snakke om. I hvert fald, så har jeg simpelthen logget ind i en verden i dag, hvor vi simpelthen kan morføre os ind til alle mobs inde i Minecraft. Og vi skal altså have en masse sjov med det her. Jeg har set en masse andre lave det og sådan noget der, og jeg fandt simpelthen mappet, og så købte jeg det, og så synes jeg bare, at det skal vi prøve. Jeg har aldrig selv prøvet det, og jeg har altid haft lyst til det, men jeg var sådan lidt, nu er der så mange, der har lavet det og sådan noget der, så ja, og så havde jeg egentlig ikke lyst til det. Men jeg har virkelig, altså sådan, hvis jeg mærker efter, så kan jeg mærke, jeg har lyst til at prøve det her. Jeg har lyst til at være altså, dyr og mobs og sådan noget der inde i Minecraft. Så nu prøver vi det simpelthen. Og ja, nu er I sikkert trykket på den her video, fordi jeg også gerne vil se det. Så altså, der er ikke nogen grund til, at vi ikke prøver det, vel? Så nu prøver vi altså. Vi har ham her. Kan jeg morfe ind til ham? Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg kan ikke blive ham. Men vi har så en kiste her, og der er altså simpelthen nogle, hvad hedder det, spawn eggs. Og dem kan vi jo sådan set godt morfe ind til. Kan man morfe ind til det æble? Det ved jeg ikke lige. Det tror jeg ikke. Der er sådan en creeper. Okay, og nogle kyllingeæg der. Vi tager bare det hele med. Og så skal jeg have de der sko på. Jeg ved ikke hvorfor, men det kan jeg. Okay, hvad gør jeg der? Hvad hedder det? Hvad sker der, hvis det er, at jeg højre klikker på ham her? Jeg er en gris! What? Det er sejt! Okay, jeg er seriøst en gris lige nu. Og hvad kan en gris? Jeg ved ikke lige, hvad en gris kan. Kan jeg løbe ud af døren? Jeg er seriøst en gris lige nu. Nu er jeg normal igen. Det er, når man holder den her unmorph tool i hånden, tror jeg. Jeg tror ikke, man skal klikke med den. Så det vil sige, hvis jeg højre klikker på en gris, og så holder den her i hånden, så bliver jeg normal. Okay, så den skal jeg altså ikke have i hånden, medmindre jeg gerne vil blive til en normal igen. Nå, whatever. I hvert fald, så kan jeg simpelthen blive alle de dyr, som jeg har lyst til. Så det vil sige, jeg kan også være en kylling. Og så tror jeg faktisk, at kan den kylling svæve? Det kan den ikke. En kylling kan ikke svæve. Okay, det er lidt mærkeligt. Jeg tror faktisk, en kylling kan svæve. Den kan ikke folde sin kyllingvinger ud. Okay, så en kylling kan ikke svæve, men den har kun to liv simpelthen. Og den har armor, men ikke særlig... Der er en enderman. Kan jeg blive til en enderman? Hvad sker der, hvis jeg bliver til en enderman? Det ved jeg ikke helt. Okay, men det er nogle ret kedelige dyr, der er her. Vi skal have nogle seje dyr, ikke? Altså, vi bliver nødt til... hvad kan en hest? Kan den hoppe højt, måske? Jeg vil gerne lige prøve at se, om en hest, den kan hoppe højt. Sådan der, bliver det normal igen. Og så hopper vi herind til hesten. Og okay, nu vil vi se... Nej, det er et æsel, er det ikke? Jeg kan ikke hoppe særlig højt. Okay, så en hest kan altså ikke hoppe særlig højt. Det kan den åbenbart ikke. Det er lidt mærkeligt. Det kan også være, det er et æsel. Nej, det er det altså ikke. Jeg har altså valgt... Okay, vent lidt. Sådan der, vi bliver normal igen. Og sådan der, okay... Ej, okay, man bliver bare til den samme hest. Okay, så man er simpelthen en hest lige nu. Men ja, den kan ikke rigtig noget. Jeg vil gerne prøve nogle mobs, der ligesom kan noget, ikke? Altså, vi vil gerne prøve noget, ikke? Det vil jeg rigtig gerne. Så, vi prøver simpelthen en panda. Se, nu er vi en panda. Okay, så hallo, jeg er en panda. Okay, det er faktisk ret cool. Jeg skal lige prøve at se, er den her panda så sådan tyk? Altså, kan den gå ned, for eksempel, kan den komme herned? Det kan den godt, men kan den komme... kan den stå her? Det kan den også godt. Men den kan ikke komme ned der. Så det vil faktisk sige, at... Okay, så der er faktisk sket en forskel på, hvor sådan store vi er, hvis det giver mening. Altså, fordi en normal player vil godt kunne gå ned af den her kant her, hvis det giver mening, ikke? Men den her panda, den fylder sådan lidt mere. Så der er faktisk gået op i detaljer med, hvor stor en panda er, og hvor stor et menneske er. Et menneske vil også kunne løbe ind igennem her. Men det kan en panda altså ikke. Kan den løbe op? Nej, der er ikke autojump på. Okay, så det er ret cool. Det er faktisk fedt. Og en chicken har vi prøvet væk på den. Sådan der. Og så har vi en wolf. Okay, en wolf simpelthen. Løber den hurtigt, eller kan den angribe, eller hvad den gør? Hvad gør den? Så, ja. Okay, den kan man ikke rigtig angribe med. Kan man smadre ting? Man kan godt smadre ting. Okay, så en wolf kan faktisk smadre ting. Okay, sejt. Alright. Jeg skal over på villagers.
Okay, vi skal prøve villagers her bagefter. Jeg tænker altså også noget, som måske bliver ret svært. Det er ligesom at komme ind til end og ligesom prøve at være ender down. Det tror jeg bliver rigtig svært. Men ja, det er altså også noget, vi må prøve af. Det er en sea turtle. Hvad kan en sea turtle? Åh, den er hurtig. Den er mega, mega hurtig. Og spørgsmålet er, om den så også er lige så bred som en panda. Men den er måske lavere, så jeg tror faktisk godt, den ville kunne komme ned igennem her. Ja, prøv lige at se. Den er nemlig lav, så det vil sige, at jeg burde også kunne kravle ind under her, burde jeg ikke det? Au. Okay, der er lige nogle fejl her, tror jeg, fordi teknisk set burde jeg... Okay, mit synsfelt er sådan lidt... Okay, det er lidt weird. Men i hvert fald, en skildpadde, den kan godt komme derind, men den, altså, jeg mister liv af det, så ja, yeah, whatever. I hvert fald, så har vi været en skildpadde nu, og det var super sejt. Sådan der. Og hvad har vi mere? Vi har en creeper. Den glæder mig faktisk ret meget til. Og en gris, den har vi prøvet. Vi har prøvet en gris, det gider vi ikke nu. Og skal vi lige have noget at spise? Vi burde lige spise her. Okay, og så prøver vi en creeper der. Og så har vi en creeper. Og noget sådan, hvorfor er der lamaer dernede? Hvorfor er der det? What? Der er sådan en trader dernede. Okay, hvis jeg hopper dernede, så er jeg 100% død. Hvad sker der? Kan jeg ikke få den her til at springe i luften? Kan jeg få den til at springe i luften? Hvad hvis jeg nærmer mig hernede måske? Hej! Jeg kan simpelthen ikke springe i luften. Okay, der er en creeper her. Kan den springe mig? Creeperen kan ikke se mig. Åh, det er genialt jo. Okay, så hvad hvis jeg slår den? Okay, ja, det kunne jeg så godt. Okay, men hvad med andre mobs? De kan heller ikke se mig, eller hvad? Det er faktisk ret smart. Så når jeg er et mob, der sådan er hostile, altså når jeg er et ond mob, så kan jeg faktisk ikke blive set af de andre mobs. Det er faktisk smart. Så den her, altså det her morph tool, det er faktisk ret OP. Kan jeg blokke mig op sådan her? Kan jeg bygge som en creeper? Jeg kan godt blokke mig op sådan her som en creeper. Okay, men ikke mere. Jo, det kunne jeg også godt. Okay, jamen cool. Og jeg tænker, det vi skal nu, venner, det er... der er noget, vi har fuldstændig glemt. Okay, jeg laver mig lige til normal igen, og så løber jeg over, og så vil jeg gerne være en spider. Jeg vil gerne lige prøve at være en spider her. Halløj, sådan der, nu er vi en edderkop, og de går stadig efter mig. Det er jo sådan set ikke så fedt. Au, lad være! Kan du så lige lade være? Okay, vi gør lige sådan her. Jeg spiser lige nogle... der er stadig sådan partikler, hvor man spiser. Okay, det er meget sjovt. Så nu er vi en spider. Kan den kravle på væggene? Den kan ikke kravle på væggen. Okay, så... Altså, det her morph noget, det er sejt nok og sådan noget der, men det er åbenbart kun udseendemæssigt, eller hvad? Jeg ved ikke, om man så kan... Nej, man kan nok heller ikke... Kan man så flyve med en drage? Ej, jeg håber virkelig... Altså, hvis jeg bliver til en enderdrage, jeg håber virkelig, at jeg kan flyve, ellers er det da godt nok lidt wack-lade. Altså, alle kan jo bare lave en usynlig og sådan kode det, og så, ja, sætte et mob ind der, hvor man ligesom løber. Det tror jeg faktisk, jeg ville kunne lave et fuldstændig vanilla script. 100% selv. Men fair nok. Altså, det er fair nok. De her mapmakers, de skal også tjene deres penge. Selvfølgelig skal de det. Selvom det koster sådan 20 kroner eller sådan noget. Det jeg gerne vil prøve, det er altså, at vi smutter over til allerførst. Nej, vent, vi kan bare gå i kreativt jo. Oha. Altså, i den her version af Minecraft, prøv her. Altså, normalt Java version af Minecraft, der hvor man kan spille på servers og sådan noget der, der må man gerne, der må man ikke snyde. Men den her version, der må man gerne snyde. Er det ikke reglerne? Eller i hvert fald, det vi gør, ikke? Det er, at vi lige går i game mode, creative. Og så skal vi altså have det sjovt, fordi nu skal vi simpelthen have spawn. Okay, og hvad kan vi finde på? Alle mulige sjove mobs. Vi skal virkelig finde på sjove ting. Kan en bi flyve? Jeg vil gerne se, om en bi, den kan flyve. Og hvad kunne jeg ellers godt tænke mig at være? En parrot? Ja, jeg vil gerne være sådan en der. Det vil jeg rigtig gerne. Og hvad vil jeg gerne være? Jeg vil også gerne være fisk. Sådan en lille... En pufferfish. Jeg vil gerne prøve at være en pufferfish. Og hvad vil vi ellers gerne være? Jeg vil gerne være en slime. Jeg vil gerne være en... ikke wither skeleton. Jeg vil gerne prøve at være en wither, hvis den er der. En enderman vil jeg også gerne prøve. Det vil jeg faktisk rigtig gerne prøve. Og hvad har vi ellers? Alle mulige sjove ting. Der er en squid. Nej. Hvad tager vi? Vi har en witch. Nej, det er også lidt kedeligt. Guardian, Elder Guardian, vi tager en Elder Guardian. Jeg vil simpelthen prøve det. Og hvad har vi ellers sådan af virkelig sjove ting? En ged, axolotl, ghast. Jeg skal være en ghast. Jeg skal så meget være en ghast. Og en blaze skal vi også prøve. Og en shulk. Ej, det er lidt kedeligt. Vindicator. Ej, det er sådan nogle, der er over i den der langt ud i skoven. Og en villager. Det prøver vi derovre selv. Det gør vi. Og hvad har vi ellers? Der er ikke noget wither. Okay, ved I hvad? Vi spawner simpelthen vores egen wither. Wither, skeleton skulls og soul sand. Sådan der. Og sådan. Okay, vi er simpelthen good to go nu. Så det første vi gør, det er lige at prøve med en ghast her. Vi kan flyve! Okay, det virker simpelthen med en ghast. Så der er faktisk nogle ting, hvor de rent faktisk har gået lidt op i at lave nogle funktioner også. For eksempel med en ghast. Det ville være rimelig wack, hvis man kunne være en ghast, men at man ikke kunne flyve, ikke? Det kan vi godt blive enige om. Så vi kan rent faktisk flyve som en ghast. Og hvis jeg lige pludselig går over på den her... Okay, så falder jeg til jorden. Okay, så vi har prøvet en ghast nu. Så prøver vi altså også lige en bi her. Sådan der. Kan jeg flyve som en... Jeg kan også flyve som en bi.
Ja, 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 ja. Okay, det er så nice. Men prøv at se. Okay, det er lavet som funktion. Okay, det er faktisk lavet ret interessant. Altså, nu sidder jeg jo her. Jeg er jo selv sådan. Jeg har jo Minecraft-server og sådan noget der. Firecraft, by the way, hvis I ikke har hørt introen. Der skal store ting snart. Men i hvert fald, så jeg er jo også sådan selv lidt serverteknisk nogle gange. Og kodningsmæssigt og sådan noget. Så jeg kan jo se over i højre side, at der er de der funktioner der. Altså, eller de der effekter. Så det er altså bare kodet med effekter. Det er faktisk en nem måde at kode det på. Det vil jeg sige. Wow, okay. Den fløj bare derover rigtig hurtigt. Nå, jamen nu skal jeg heller ikke snakke alt for teknisk sprog til jer. Det må jeg undskylde. Okay, vi har prøvet at være en bi nu. Og hvad har vi med? Vi har altså også en parrot. Og hvis den ikke kan flyve, ikke, så bliver jeg altså også rigtig ked af det. Det kan den også. Den kan også flyve. Men det kan selvfølgelig også være, at jeg er kreativ. Game mode survival. Sådan der. Jo, vi kan stadig flyve. Okay, godt nok. For effekterne, de er derude i højre side. Ja, okay. Jamen, jeg vil helst være i kreativ igen. Game mode creative. Mest fordi nu er det nat. Times day. Okay, og hvad har vi med? Vi har en pufferfish. Prøv her. Der skal vi ned i noget vand. Vi skal ned i noget vand, og så skal vi være en pufferfish. Medmindre man... jeg ved ikke, om man kan... den er lille. Ej, jeg er en pufferfish. What? Den er hurtig. Hvorfor er den så hurtig? Og hvad er det for en effekt, der stod der? Kan I se det? Nå, det er fordi, at... wow, okay. Den kan hoppe. Okay, men den kan ikke flyve, vel? Ej, det ville også være rigtig mærkeligt, hvis den kunne flyve. Okay, og hvad sker der, hvis jeg kommer for tæt på noget? Hvis jeg kommer for tæt på en creeper, får den så effekter? Eller bliver den sådan stukket? Eller... wow! Den bliver stukket! Jeg kan slå en creeper ihjel! Altså, det er ikke fordi, jeg slår den lige nu. Jeg stikker den lige nu. Eller nej, vent, det er... det er poison, er det ikke? Jo, det er ikke poison. Eller det er poison. Det er ikke fordi, at jeg stikker den eller noget. Okay. Nå, jamen, vi kan simpelthen give poison til den her. Det er da meget sejt. Okay. Jamen, cool. Og hvis jeg hopper væk fra den, og hvad, så kan vi så hoppe ind i? Vi hopper ind i en slime. Vi skal simpelthen ind, og så skal vi prøve at være en slime. Okay, det er en meget lille slime, men det er fair nok. En mini-slime. Jeg vil faktisk gerne prøve at være en af de store slimes. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Der er en stor slime der. Okay, men man bliver stadigvæk en lille slime. Hvorfor bliver man en lille slime? Der. Ej, kom over, jeg vil gerne... oh, okay, det er lidt nederen. Jeg vil gerne prøve at være en stor slime. Det kan man ikke få lov til. Enderman. Bum. Kan jeg tage blokke, eller kan jeg gøre noget? Vent lidt. Nu kan man tage... ej, oh my god. Sådan der. Hallo, jeg skal lige vente. Hallo, jeg skal vente. Hallo. Okay, det er altså ikke helt nemt det her. Sådan der. Godt, vi er nu en enderman. Og kan jeg så samle noget op her? Nej, okay, det kan jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan samle noget op. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det. Hvis jeg kunne gøre det, kan jeg teleportere? Kan jeg teleportere? Crouch, kick, slå. Eller andet, højre klik. Okay, slap af. Okay, så jeg har ikke nogen funktioner som en endermand. Det er lidt whack. Det er øvbøm. Sådan er det. Så har vi en Elder Guardian. Og den kan jo kun være vild. Hvis det, altså, den virkede. Og det gør den så ikke. Man kan ikke højre klik på den, åbenbart. Jeg kan simpelthen ikke højre klik på den her. Det er da lidt nederen. Okay, rimelig godt, vi ikke var i survival lige nu, fordi så havde vi været døde. Så det er rimelig godt. Men vi kan simpelthen prøve også lige at blive en blaze. Og bagefter det, så kan vi altså prøve bosserne. Altså, I skal virkelig glæde jer til sidst. For der prøver vi altså at blive både en Wither Boss og en... hvad den hedder? Ender Dragon. Vi skal altså også lige prøve at være en Ender Dragon. Men allerførst er vi en blaze. Kan den flyve? Hvorfor kan en blaze ikke flyve? Ej, den har ikke den der effekt, hvor den kan flyve. I kan se det over i højre side. Der er ikke den der effekt der. Ej, okay, så man kan altså ikke flyve som en blaze. Det er rimelig nederen. Men det jeg tænker, vi skal gøre, det er, at vi skal altså ind til the end. Og så spawner vi altså en Wither Boss, og vi prøver simpelthen at blive til den her Ender Dragon også. Så vi smutter lige ind til the end, og så prøver vi simpelthen de her to til aller sidst. Venner, det her det er aller første gang, at jeg nogensinde er inde i the end i den her version af Minecraft. Det her, det er Windows 10 version af Minecraft. Jeg har aldrig nogensinde set, hvordan der er herinde. Men i hvert fald, vi har altså Ender Dragon her, og kan man blive til Ender Dragon? Kan man ikke blive til Ender Dragon? Okay, wow. Det kunne de da godt lide at kode. Oh my, okay. Jeg kan ikke blive til Ender Dragon. Lige meget, hvor mange gange jeg trykker eller noget. Jeg kan godt slå det. Yes, så det vil sige, det samme sted, hvor jeg slår. Det vil også være, altså, det vil være der, hvor jeg også ville kunne højre klik. Og jeg kan åbenbart ikke blive til Ender Dragon. Og altså, jeg går næsten ud fra, at man nok heller ikke så kan være sådan en her. Hvis ikke de har kodet, at man kan være Ender Dragon. Altså, så er der noget fuldstændig galt. Jeg kan blive en Wither! Okay, det kan man godt. Og den har den der svævefunktion. Okay. Så det er faktisk meget cool. Okay, så jeg kan godt være en Wither. Kan jeg så gøre noget som en Wither? Kan jeg slå? Kan jeg skyde? Nej, det kan jeg ikke. Og jeg kan heller ikke... Jeg kan ikke blive til en anden dragon. Men jeg kan godt blive til en Wither. Og det er faktisk lidt sejt. Det er faktisk mere, end hvad jeg havde regnet med. Så jeg kan svæve som en Wither, men jeg kan ikke rigtig gøre andet end at svæve. Og jeg tror faktisk, at vi har været stort set alle mobs igennem nu. Som rent faktisk er lidt sjov. Okay, en ting, jeg gerne lige vil se, ikke venner? En ting, jeg gerne vil se, det er, hvis jeg går i survival, hvor mange liv... Åh, jeg har mange liv! What? Men jeg får også Wither-effekt. Men det er jo lige meget, for jeg har sindssygt mange liv. Okay, det er jo genialt at blive en Wither. What?
Okay, i hvert fald, så det her, det var faktisk mere, end jeg havde forventet, det her med livene og sådan noget der. Det synes jeg faktisk er ret cool. Jeg tror, vi har været alle de mobs igennem, som man kan være, som rent faktisk er sjove, fordi, altså, jeg gider ikke rigtig at tage alle forskellige fisk, jeg gider ikke at prøve alle mobsene, men jeg tror, vi har været alle mobs igennem, som der ligesom var sjove, og det synes jeg er mega, mega cool. I hvert fald, hold nu op, det larmer. I hvert fald, så håber jeg virkelig, at I nyder den her video her. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe like på videoen, og hvis I er ny på kanalen, så skynd jer altså for guds skyld lige ned og tryk på abonner-knappen, fordi at vi er mega tæt på at ramme 150.000 abonnenter, og hvis vi rammer 150.000 abonnenter, så kommer der en vanvittig subspecial. Og den vil man altså simpelthen ikke kunne lide af. Altså, det vil man simpelthen ikke. Og ja, så husk nu for guds skyld det, jeg sagde i starten af den her video. Men jeg synes, at Firecraft, det bliver super, super nice. Vi arbejder på højtryk lige i øjeblikket. Så jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at tjekke den nye server ud, når den kommer. Den kommer i hvert fald meget snart. Men tak fordi I så med, og så ses bare i den næste video. Eller på næste livestream. Det går helt galt. Hej!